Hej girls! Hej! Ja, vi har lige holdt foredrag i Billund. I skulle have været der. Men nu er I her. Ja, vi er. Nej, skal vi tage billeder nu? Ja. Så er det søde piger. Hej. Hvad så gutter? Giv dem der nogen, Katrine. Lige nu der står vi simpelthen og venter på Morten, og vi møder hele tiden nye venner. Er det lækkert? Hej. Er det Morten derovre? Nej, det er ikke Morten. Og så skal vi måske til noget... Hvad er det, der sker derinde? Er det havnefest, eller hvad? Hytte. Ja. Der er hyttefest. Hjem til Morten Mønster. Vi skal hjem til Morten. Ej, skal I? Hvad så spasser, mand? Hej, Albert. Er det Lyne Maxkral? Det er Lyne Maxkral. Og hvem er det her? Hvor er han? Hej, Albert. Hvad så? Er I klar? Skal du miste grineren vagter nogensinde? Vi har lige mødt sygt grineren vagter. Der har været vagter hos os. Hvad var det, du skulle til København? Førte jeg bare hertil? Ja. Det skulle være en helt anden vej. Vil du gerne have været med på scenen, Morten? Jeg gad fucking godt have været med med. De spurgte faktisk også, hvem der var vores bedste venner for YouTube. Så sagde jeg Craner og Entertag Robert og Jonas Fartmåls. Hvad med mig? Jamen du ved altså, du er en... du er en rotte, Morten. Yes. Sagde du ikke mig? Ja. Jamen Albert, jeg troede vi havde noget. Næste gang, Morten. Skulle også have sagt dig. Mads er rigtig skuffet, fordi du ikke nævnte ham. Ja. Hvad så? Er vi stadig bange for at høre Morten? Ja. Der er en, jeg tænkte faktisk på, om vi ikke skulle tage grusmand. En masse gamle mennesker, der var drunk. Masse gamle mennesker? Forældre, de er deroppe. Er dine forældre der? Ja. Ja, vi elsker gamle mennesker. Så for satan! Yes! Så for satan! Hvad siger du, Morten? Der skal der gang i den, Morten. Der er rigtig gang i den herinde, nemlig. Hvor er dine forældre? Det ved jeg ikke. Spot mine parents. Det er en fed hat, den der. Skål! Op og dø! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Vi er der alene. Og giver hun nok af hele dagen. Så er der bare jer. Så er du på YouTube, eller hvad? Er der gang i den, eller hvad? Der er gang i den. Det er der. Er du Mortens mor? Vi fandt ikke Mortens forældre, vi fandt nogen, der lignede. Ja, vi fandt dem sgu ikke, men det er også fint nok nogen, der ligner. Men hold kæft, der er gang i Vojens i dag, mand. Hvor mange mennesker der bor? 4.000 mennesker? 5.000. Der plejer slet ikke at være så gang ind, og der er Tivoli og... Hele Vojens der derinde. Ja, der er gang i den. Kom ud på en rigtig uge i Vojens, hva'? Ja, det er Vojens-ugen, ligesom Skagen-ugen. Er det sådan noget musik, du hører, Morten? Jeg chiller nok. Nu skal vi lige ind i Rema og have noget lækker mad noget og... voksensaft. Og noget voksensaft. Ja. Skal jeg med? Okay. Ha' en god dag. Morten, ikke det der voksensaft, mand? Vi bliver nødt til at lige have noget, vi lige kan... Nå, ja, okay. Man skal ikke se min kortoplysning. Ej, drikke! Der er stadig mere for helvede, der er stadig mere. Hvad laver du? Hvor er du gang i, Albert? Tag den, Morten! Nej, ej! Ej, det er fedt på det, altså. Vi er kommet hjem til mig. Jeg har fået købt et keeper. Ja, og vi har fået købt voksen saft. Ej, væk! Det skal Morten, det skal vi ikke vise. Det kan jeg til Morgan. Og du kan blive fuld af det. Så må jeg godt vise den her. Det er ikke cola, det. Men nu skal vi bare lige hygge os, Morten, og have det grineren. Jeg skal lige huske, hvor det hænger. Du. Og skal jeg lige prøve? Nej. Vi laver musikvideo. Hvad
jeg sagde fuck that life. Hvorfor ikke ud og party? Hey, fuck that life. Hvorfor ikke gå ud i sagen? Vi får noget æde nu, og lige om lidt, der skal vi simpelthen afsted til Varbasse Mark. Nej, hvad hedder det? Hytte. Det er da bare overhovedet ikke tæt på det, du lige sagde. Nej, Vojens... Hytte. Vojens. Er det alle de autografer, du har fået gennem over det her, Morten? Mærkedyr. Det har jeg fået fra julemanden. Faktisk mis. Jeg har også bedste ven. Jeg tror lige, min bedste venner. Det er sikkert. I got this feeling. Ja. Rundt lige ud til den her. Nu er vi kommet til mit hus. Ja. Yeah. Skal vi så møde dine forældre nu, Morten? Jeg ved ikke, om de er der. Det her, Morten filmer alle sine videoer. Yay! Hvor er de? Skal vi møde dem, Morten? Jamen, det er jo til fest, Albert. De er ude og fyre den af. Og de er stadig over til det der. Og prøv at høre her, Albert. Vi skal også ud og fyre den af. Ja. Yeah. Yay! Yes! Kom, Morten, jeg skal ikke bære dig. Ja. Yeah. Med en hånd, venner. En hånd. Det er ja, hej, Morten. Hej. Den er gravid, Albert. Er den gravid? Den skal have valpe. Skal den have valpe? Det er bare underligt, at jeg kan finde den, der ligner så meget ude. Vi går over til Vorbassemarked. Det hedder Hytte. Nå, Hytte. Hytte. Yay! Yay! Yeah. Yeah. Jo, så den vil komme på YouTube! Hey, what's good? What's up, guys? Det er en af YouTube. Subscribe to the game of the star, man! Yeah! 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 Vi er til fest på det der krammermarked, der er gang i. Og I er den bedste YouTuber! Hi girls! Du har fået tatovering på røven, må vi se den? Ja! Oh! Nej. That's one! Okay, oh, sorry. Åh, Morten, lad nu være, jeg filmer! Morten, skal lade være med at filme Snapchat! Men vi lige stod op, og vi havde en crazy nat i går. Hvor er jeg sådan? Sikke en begejstring. Det er faktisk anden gang, jeg filmer det der, tænker jeg, Morten. Det ved du også godt. Ja, okay. I don't wanna do it. Fucking tykke i ansigtet. Hvad er det, du siger, Anton? De er ret tykke i ansigtet. Prøv lige sådan, der har let været at tage vægt på. Kan du godt lide Marcus og Martinus, Morten? Jeg ved ikke, hvem det er. Er det selvfokusering, det her, eller hvad? Jamen, folkens, vi skal til at filme en lille lortevideo. Så den kan I glæde jer rigtig meget til at se. Den er inde på min kanal. I skal bare skynde. Vi laver lidt shoutout til mig selv. I skal bare gå ind på min kanal, og så skal I bare finde videoen derinde. Hvad sker der her? Hvad foregår der? Nej, kom med Morten. Sagde du mig? Du skal subscribe, Chris. Jeg ved ikke, hvad jeg skal få Morten med. Nej. Hvad? Albert. Nej, Albert. Jo. Sådan er det, når Morten... Du bliver indenfor. Morten, gør du fedt, jeg kan være, Morten? Ja, det er. Nu er vi simpelthen kommet hjem til Morten, og mig, til vi skal hjem. Og vi har haft en forrygende... Eller weekend, det ved jeg ikke. Lækker... Hvor er det ret at vide? At hvad? Hvad var det? At I havde en god weekend. Ja. Vi har hygget os og haft det nice. Det har været så dejligt at møde jer fans derude og hygget med Morten her i Jylland. Det er altid rart at komme til Jylland. Yes! Ja. Det er mor Hanne og Naja og Finn, og nu skal vi snart hjem. Tak fordi I så med. Husk, I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Og Morten. Og Anton. Morten Münster Instagram. Yes. Vi ses i næste vlog, og husk at abonnere her på kanalen, så vil jeg blive møgglad. Møgglad. Skal du abonnere, Morten? Gør det lige. Vi ses. Hej! Skål.